Wait for me. Nej. Nu. Ej, du sagde du. Nu. What? Svensk! Ikke tis indenfor. Hvordan kan det være, at tisse kun... Nå, der røg helt dernede. Vil du høre... Okay, folkens, vil I høre en mærkelig ting? Ja, det vil vi gerne. Lige inden vi startede, der slog jeg regnen fra, og det startede igen. Okay, det er underligt. Men, hej folkens! Hej folkens. Velkommen til Minecraft Ekspeditionen sæson 3 episode 16. 16. Når man egentlig overvejer, er det faktisk ikke super mange episoder. Ja, ikke? Vi er faktisk lidt, vi har faktisk været lidt sløve med sæson 3, hvis man selv skulle sige det. Sorry. Men hvis vi nu også ser det på den måde, at vi også har haft Pixel Mod og en masse Adventure Maps og en masse andre spil og sådan noget, så har vi jo egentlig været rimelig aktive. Altså, vi har været meget aktive, men vi har bare ikke lavet så meget Minecraft. Det er mere det, som der er sagen. Yes. Sorry, og vi skal nok prøve at fortsætte med det. Ja, selvfølgelig. Altid. Altså, til jer, der sidder bagefter og tænker, please ikke stop. Sådan, det kommer vi ikke til, folkens. Så I skal slet ikke spørge om det, fordi jeg ved, at der er nogen af jer, der vil komme til at sige det. Ja, det ved jeg også. Jeg ved, der er altid nogen, der spørger, om vi ikke godt kan lade være med at stoppe Minecraft-ekspeditionen og sådan noget, og det gør vi ikke lige foreløbigt. Yes. Der kommer nok til at gå en del tid, før det skulle ske. Jeg sover. Hvorfor sover du? Shh, jeg sover. Folkens. Som Rita, hun sover. Vi skal alle sammen være meget stille. Sov med mig! Svenska. Shh. Du skal være stille, som Rita sover. Undskyld. Kom, vi går ned og lægger tæppe på hende. Yes, vi ligger tæt på hende. Jeg kan ikke se noget. Jeg troede, du skulle ligge tæt på hende, ikke på mig. På hvad? Jeg troede, du skulle ligge tæt på hende, men ikke på mig. Hvad lagde den på dig? Men Sarita sover. Fuck. Okay, jeg kan ikke lide, der var et program, der var lige Blizzard Updater. Så den blev lige opdateret Diablo 3, så det gjorde så, at det minimerede mit spil. Så nu kommer der sådan et hak i optagelsen og sådan noget. Yay! Det er flot, hvis det var med for ud at spille så meget. Jeg spiller ikke så meget, gør Du jeg? spiller lige nu. Det er ikke engang løgn. I can't argue with that. Okay, men vi har i hvert fald et mål eller 5. Jeg ved i hvert fald en ting, vi skal fat i. Masser af sand. Hvad? Vi har ikke nok. Hvad? Vi mangler også masser af mad. Ja, det gør vi faktisk. Vi har faktisk ikke en skid mad. Eller jo, jeg har meget mad. Hvad? Svis, det er god mad. Kan du så få det væk fra din kiste? Har du hørt om madspild? Nej. Og jeg har lagt en ting i din private ting. Din iron chest. Men har du nogensinde hørt om det der med, at der bliver spildt en masse mad hvert eneste år? Nej. Det er du skyld i, når du ikke vil spise det rådne kød. Jamen, kød dog. Hvad har du lavet herovre? Hvorfor har du lavet gulvtæp her? Hvorfor har du lavet gulvtæp midt i trappen? Har du nogensinde set nogle lejligheder, hvor de har et gulvtæp ved trappen, så de kan komme op ad trappen? Okay, jeg troede, du skulle til at sige, om de havde et gulvtæp på trappen, fordi det havde vi faktisk før i tiden. Og har jeg haft sådan en rød løber? Når vi har haft sådan et grønt gulvtæp på. Så jeg har haft en grøn løber. Du ved, det samme gulvtæp, som der ligger nede i bunden af, altså nede inde ved vores gang. Der var bare en gang, der skete noget. En gang, der skete. Ja, vi havde sådan en spand med bleer. Da min lillebror var lille. De tabte den ud over trappen. Ja, klamt. Altså sådan nogle brugte blæer. Ja. Okay, det var lige pludselig. Jamen, der var et eller andet, Det var lige pludselig ulækkert. Ja, så der røg bare noget snask ud over hele trappen. Så der var det eneste, der de kunne gøre, det var, at de fjernede gulvtæppet. Nej, hvor er det ulækkert. Og det værste er, Poop. det værste er, de havde ikke turt at fjerne gulvtæppet, fordi de var bange for, at det var grimt. Så fandt de ud af, at tæppet trappen faktisk var langt pænere end det grimme gulvtæppe. Det med at trappen er jo ikke grimt, den vi har. Jeg skulle lære pænt nok. Jamen, det er sådan et rigtig sådan trætrappe, der vi har. En trætrappe. Ja, så det er jo ikke et andet billig shit. En trætrappe.
Ja, ikke? Ses, hvis jeg placerer... Og hvad for noget? Jeg placerer glas. På bygningen. Det er fordi, vi skal nemlig have lavet noget i den her episode. Vi skal lave mange ting i den vi skal have mad og en anden ting. Hvis jeg går på madjagt. Du skal lige med, jeg skal lige med. Why? Jeg vil have maden først. Nå. Men det er fordi, at vi skal også bruge sand. Vi skal bruge sand også. Så du har en valgmulighed. Enten så finder du en skovl, eller så hjælper du mig med at få lidt sand til det. Eller så går du med mig ud i ørkenen, og så laver vi TNT og springer sand i luften. Jeg vil på madjagt først. Det er vigtigere. Nej, det er ej. Mad er vigtigt. Vi kommer til at Mad er vigtigere end alt andet end det du siger, okay? Vi kommer til at lave mad inde i den der kuppel der. Jeg kommer til at lave mad i dig, gør jeg. Hvordan fungerer det? Don't ask. Lave mad inde i mig. Bliver jeg så lavet om til en ovn eller sådan noget fancy pansy? Yes. Oh my. What the fuck? Ah! Var dig? Nej. Der var et eller andet, der skubbede mig ned. What the fuck? Og jeg har kun... Sisk, hvad skubbede dig? Jeg er sikker på, at det ikke var dig. Jeg endte med kun at have 3 hjerter på til, hvis jeg døde. Det var dig! Sisk, du må ikke slå ihjel! Du ved godt, hvor voldelig jeg kan blive. Ja, jeg ved! Du slog mig ihjel sidste gang, og jeg har ikke engang gjort noget. Jeg var bare sådan uskyldig. It's because I love you. Det lyder, det er sådan, fordi det er sådan en voldelig kæreste. Ja. Det plejer nu mere at være mændene, plejer det ikke? Nej, det er pigerne. Altså, ifølge anime-verden, så er det altid pigerne, men hvis de i virkeligheden tror, at det er mændene. Ja, ifølge anime-verden står de næsten alle drengene ihjel altid. Ja, og det er sådan, når det er rigtigt i virkeligheden, så tror jeg, hvis det er mænd. Du ved, det man elsker at tugte, mand. Ja, ikke? Ja? Så slår jeg dig måske ikke nok, Svisk. Jo, du gør. Nej! I will never do something like that. Yes, you will. Yes, hvad var det nu, der skete med dig, inden vi skulle starte videoen? Og hvor er du blevet af? Du er bare smuttet fra mig. Jeg skal finde noget mad. Jamen, det skal jeg da også. Jeg finder mad et godt sted. Jeg har allerede fundet en gris. Jeg har fundet mad. Ikke mig? Nej, jeg mener grisen. Men ja, Hvad er vandmeloner? lige inden vi startede, der var du lidt uheldig. Der var det bare lige min næse kløde. Og så rørte jeg bare min næse, og så fik jeg bare ekstremt blodnæse. Det er lidt uheldigt. Det er bare fucking irriterende. Og jeg var bare væk i 5-10 minutter, og jeg er faktisk ikke engang sikker på, om det er helt stoppet endnu, faktisk. Eller jeg tror, det er det. Men jeg er ikke sådan, jeg sidder... Jeg tør ikke rigtig røre ved min næse lige nu, fordi jeg ved, at den kan gå af, hvornår den skal. Nej, det er ikke en god ting at gøre. Jeg har haft ret mange problemer med det før i tiden, men ikke så meget længere. Nu er det sådan... Jeg kan godt huske, dengang det var slemt. Ja, over ved dig. Ja. Der havde det hele tiden. Jeg tror stadig, jeg har noget på min sko. Lige det var, jeg har slået en eller sådan noget, hvis det bare ligger sådan blod på en sko. Bøvse-counter. Vi laver en bøvse-counter. Jeg bøvsede lige før. Men ja, det var lidt nederen. Så ja, så hvis episoden kommer til at vare en time, så er det derfor. Fordi jeg er væk. Fuck. Men vi stopper aldrig mere, så... Men sådan er vel aldrig stopper os i at lave videoer. Nej, og ved du det værste er? Lige præcis da jeg så kommer tilbage, så skal vi til at starte, så kommer jeg til at trykke på krydsknappen på Minecraft, så slukker jeg Minecraft sådan lidt. Så ja, så blev det endnu længere tid bagud. Det er sådan. Det bare starter så uheldigt ud. Det var også en nødskal, var sådan ikke. Fuck det hele op. Det var, ellers er det bare bad luck, Robin. Ja, bad luck Robin. Bad luck Ruby. Yes, Robin. Du er Ruby. For nu er du Ruby. Ja, og ved du, vi også har lavet her for tiden? Nej, Ruby. Det er fordi min lillebror skal jo snart konfirmeres. Han skal konfiskeres. Jeg kan lige nu griner. Han skal snart konfirmeres. Konfiskeres.
Nej, konfirmeres, Blommy. Jeg siger konfiskeres. Konfirmeres. Skeres. Konfirmeres. Konfiskis. Konfiskis. Det er det, han siger. Fortæl os om det, Sviske. Han skal snart konfirmeres. Og så skal vi selvfølgelig have fest bagefter. Og sådan noget. Så hvis vi vil ud hente sodavand til det. Det er lækkert. Mig og mine søskende. Det er Brugsen havde tilbud på det, på alle de der Coca-Cola sodavand og alt det der til en 10'er, så vi har bare købt en masse. Til det. Så det har vi været ude at gøre her de sidste par dage, for man må kun købe 6 hver dag. Så vi har været ude at købe per kunde. Så vi har været ude sådan at købe mig og mine søskende. Hvor vi Har du været ude at købe dine søskende? Nej, vi var ude at købe mig og mine søskende. Nogle gange er du altså lidt træls. Måske. Er det slemt? Ja. Meget? I'm sorry. You better be sorry. Undskyld. Hvor er du henne? Jeg prøver at gå et sted hen på kortet, som vi ikke har været. Svest, hvorfor går du på eventyr nu? Vi skulle finde mad og sand. Jamen, jeg finder masser af mad, mens jeg går på eventyr. Jeg har allerede slagtet en kylling. En kylling. Yes. At det er masser af mad. It's good. Men det værste men Svest, til dig er det ikke engang nok. I virkeligheden nummer du også bare kylling. En kylling smager godt. Ja. Jeg elsker kylling. Kylling er bare noget af det bedste kød. Det er sådan, du ved, sådan noget som, du ved, oksekød, svinekød, sådan noget, det kan diskuteres. Men kylling, det kan man ikke diskutere, fordi det kan alle lide. Nå, okay, Jeg har kun oplevet en, som ikke kan lide det. Ja, det er faktisk sjovt nok. Næsten alle kan lide kylling. Ja, ikke også? Alle kan lide det. Det har aldrig hørt nogen sige, ej, jeg synes, det kylling smager så godt. Det kan godt, der er måske nogen, der hellere foretrækker noget andet end kylling, men jeg har aldrig hørt nogen direkte sige, ad, kylling. Svist, du har lige skabt dagens spørgsmål. Kan I lide kylling? Ja, altså, kan I lide kylling, eller kan I, hvilket slags kød kan I ikke lide? Altså, og når vi siger hvilket slags kød, så mener vi oksekød, grisekød, lammekød, kylling, kylling, og også måske fisk. Selvom det er faktisk sjovt, at fisk ligger man jo aldrig rigtig under kategorien kød. Nej, hvad er det egentlig for en kategori, det ligger ind under? Altså, det er jo egentlig kød. Fisk er jo kød. Det er jo bare, fisk. Men jeg tænker bare, hvad så hvis folk er vegetar? Må de så ikke spise fisk? Ja, det tænker jeg egentlig også nogle gange på. Ja, ikke også? Fordi jeg har før hørt vegetarer, før jeg har hørt nogle vegetarer, som der åd fisk, fordi de ikke vil have ædet kød. Og det er sådan et, jamen, det er jo også kød. Det er jo fiskekød. Nej, der er en panda! Har du det? Hvor er der mange bjørne. Hvor er den sød. Nej, må jeg græde på den? Der er også en and. Fuck, den laver nogle hyggelige lyd. Okay, nu er jeg bange for den. Prøv mig. Jeg tror med, det var den der bjørn der. Den der, det var bjørnebrødre. Det er bare sådan ikke. Nja. Den er bare nuttet. Er det ikke så søs? Den kigger bare. Det er hvad nu den hedder, den der pura? Nej. Den hedder bare Panda, det er fra Tekken. Hvis du tænker fra den fra Tekken, så er der en, der hedder eller ikke, hedder den Kuma! Kuma, ja. Eller nej, det er en brun bjørn, der hedder Kuma. Nå. Jeg er meget sikker på, at der også er en panda i Tekken. Hvis du springer den ikke i luften. Den kan ikke så godt lide. Hvis det er en troet dyreart, du skal ikke røre den. Den kan ikke så godt lide TNT, tror jeg, Svisk. Ramte du lige dig selv? Ja. Hey, hvad med anden der? Og vi skal høre den. Der er faktisk mange ender. Nej, er der også skede her? Altså, jeg har fundet køer, og den tror jeg, det kunne en god idé at spise. Og hvis jeg har ikke meget mad. Jeg har faktisk intet mad. Hey, jeg har fundet en village. LOL! Oh my god, hvordan kan det være, vi hele tiden... Jeg ved ikke. Jeg tror, vi har fundet en i hvert episode. Ja, efterhånden. Jeg bliver nødt til at ofre en af mine æbler, hvis jeg har ikke noget mad. Jeg har mad til dig, du må... Nej, ikke havde det. Du gjorde det. Thank you. Du kunne bare have reageret hurtigt. Jeg sagde, du ikke måtte æde den, så åd den alligevel. Jeg hørte den lyd. What the fuck? Jeg fik det ikke! Hvorfor fik jeg ikke maden? Jo, du har det. Hvorfor kan jeg ikke se det nogen steder? The fuck, du fik åd geden den. Hvad? Seriøst? Har geden ædt det?
Ged, har du lige spist vores... Jamen, jeg slog den ihjel. Fisk, det skal vi lige undersøge. Det er jeg altså nysgerrig om. Kan en ged æde ting? Som ligger på jorden. Hvis den åd 13 bøffer, så bliver jeg fucking Så- sur. Fisk, kom. Lad os undersøge. Okay. Nu Nu smider er jeg nogle seeds. Rolig. Kom så, ged, stå stille. Ged. Den bliver bare skudt af et skelet. Okay, så nu ligger der råt stykke kød. Jeg tror jeg smider dem alle. Den spiste det! Den er bare det! Tag min mad! De der geder, de skal bare væk. Du slår dem fra! For en sej have! Jeg kan lide det eneste håb, det er at hoppe i havet. What? Fisk, her, du kan få resten af kødet. Altså gris her! Fisk, du kan få resten. Nå ja. Hvor er det nederen, det er bare åd det! Det var mega nederen! Det er Robin Samse Getting Troll 2013, det der, mand. Det er det virkelig. Jeg havde ikke troet, at... 2014, fuck. Jeg havde ikke... 2013. Jeg havde virkelig ikke troet, at... Nej, det havde heller ikke, at den bare kunne æde det. Tænk sådan, er der en farlig Minecraft i starten. Sådan, om man bare spise min mad, sådan en troll. Seriøst, hvis jeg ser en ged igen, og hvis folk derude ser en ged, så mind mig lige om det, fordi så har jeg et sværd, jeg gerne vil give den. Jeg kan egentlig godt lide, hvordan den bare stod i midt imellem, og så bare åd det hele. Det var bare en troll. Det er virkelig bare sådan, jeg føler virkelig, det er sådan en tegnefilmsagtigt. Det er det virkelig. Det var virkelig bare en troll. Sådan den bare står der. Du ved det der, når nogen der står sådan med en gaffel, og så kommer der bare lige en hund forbi, og siger ham, og så opdager man det ikke. Jeg hader geder fra nu af. Den åd min kylling og min... Hvor mange kyllinger gav du den lige? 2. Okay. Men det er alligevel nok til at kunne få mig til at overleve. Åh. Men hold op, jeg har lige fået meget mad nu, sådan efterhånden. Og godt, der er vandrende træ der. Så, jeg kan ikke lide, der er ulve der. Er de harmløse, eller er de... Er de hvide ulve egentlig harmløse? Nej. What the fuck? Pilene praller af. Hvad? Der er også 2 hekse. Pilene praller af på den. Så hvis den er efter dig. Jeg tror lige, jeg hopper ind og hygger mig lidt med landsbyboerne. Landsbytosserne. Landsbytosserne. Villager news. Villager news. De løber så hurtigt. Ja, de er ild i røven, mand. Hvis nu har jeg jo faktisk ikke nogen mad. Hvor er du henne? Jeg er inde i en af husene. Ja, det hjælper mig rigtig meget. Der er du. Kom. Du har bare givet mig mad. Nå. Hvis du spawner en ged, hvis du spawner en ged herinde, ikke? Så bliver jeg sur. Hej Villager, må vi ikke godt få lidt privatliv herinde? Nej, du skal ikke slå mig ihjel. Kom så, ud med dig. Jeg ved ikke hvorfor. Det er en lyd, når man slår dem. Sådan. Så Oh my god. Jeg står i køkkenet. Er det din plads? Nej. Vandmelon! Vandmelon og kylling! Ja, det er bare sådan en stereotyp, der vil noget. Jeg fik ikke maden. Der. Nu må lige prøve igen. Meget bedre. Jeg tror, jeg modtager det nu. Ja. Så skal du også have KFC. Masser af KFC. Hvorfor sælger de ikke vandmelon på KFC? Det ved jeg ikke. Vandmelon smager egentlig ret godt i virkeligheden. Jeg kan også rigtig godt lide vandmelon. Man plejer at sige, at det bare... Men der er et eller andet over det. Det eneste der med vandmelon, jeg ikke er så glad for, det er når... hvad nu det hedder? Spilder på sig selv. Ja. Når man spilder på sig selv. Det er når vandmelon begynder at blive en lille bit smule ældre. Så kan man godt smage det i det. Du ved, man kan godt smage det, at den er en lille smule rådenagtig. Ja. Det smager lidt gæragtigt. Det er jeg ikke så glad for, når de kommer til at smage sådan. Jeg ved bare, der er en anden ting, som jeg kan huske, da jeg var lille. Det er det der, man altid spilder vandmelon på sig selv, og man ligner en, der savler. Ja. Det er så nederen, jeg hader det. Det kan jeg godt forestille mig, at du gjorde.
Jeg var ikke lige just den mest charmerende unge som lille. Der er en grotte, der går langt Og du er den mest charmerende unge nu. Yes. Ja, folkens, som Rita... Altså op nogen så charmerende som mig. Nej, ikke. Det er sådan, så kommer man ind på som Ritas værelse. Så er det bare... Hvad fanden var det nu? Hvad var det nu, der skete der? Det der med, hvor jeg sagde et eller andet, og så er det bare sådan... Hvad var det? Nå, der vi stod en reklame. Det er den der Louis Nielsen-reklame. Ja. Nå ja! Det er fordi, vi har lige set den der Louis Nielsen-reklame, det der med at skulle gå til Louis Nielsen. Så efter det, så er jeg bare lige for sjov, så er jeg bare sådan lidt, bare sådan drille, eller bare sådan lidt sådan træls med det. Så kigger jeg bare op som og siger, du skal gå til Louis Nielsen. Så kigger jeg så på mig, og så bøvser jeg mig bare lige i fjæset, sådan mega højt. Og det er bare sådan, det er bare sådan lidt, og du er så charmerende nogle gange, det er helt utroligt. Så bare bøvser mig lige i hovedet. Skill. I'm so cute. Det er bare the daily lives hos Robin and som Rita. Daily life with high school voice. Ja, daily life of Robin and som Rita. Det er stadig en sjov anime. De skulle så bare have lavet flere. Vi skulle have lavet en Robin and som Rita the movie. Eller en anime med Robin og Samrita. Ja. Det går jeg sagt. Robin-chan og Samrita sammen. Nej. Ja, jeg har det stående så. Hold op. Robin sammen og Samrita-chan. Du er Robin-chan og Sami-chan. Robin-kaja. Robin-kaja-chan. Hey, så skal vi ikke finde en grot så? Nu når vi alligevel er det eneste jeg har egentlig. Altså, jeg var i gang med at finde en grot, men den endte ikke særlig godt. Okay. Vi hører noget mega nice. Ja? Det er fordi vi har været ude at købe et sodavand og sådan noget, ikke? Vi var ude at købe sodavand og det. Så vi fandt sådan nogle, vi har fundet sådan nogle helt vildt nice isterningposer. Sådan nogle, der laver også de der sticks. Og det nice med det er, de sticks er lige præcis små nok til at kunne ryge ned i en dåse sodavand. Det lyder så nice. Ja, så vi har åbnet lige en dåse cola. Og så drikker vi lige en lille slurk af den. Der er en ged. Du smadrer den. Hey, Svisk, det er en skraldespand. Her, værsgo, fjer. Kom så, æd den. Spiser den. Han spiste dem. Ja. Hey, Svisk, drej den der andre, men vi kan godt bruge nogle af de der pearls. Mæbe! Den forsvandt, det kan jeg ikke lide. Hvor den henne? Ja, det er morgen, tror jeg. Vi skal faktisk bruge pearls til. Jeg fandt den igen. Må jeg tage den? Nej, den følger efter mig, Svisk. Ja. Selvfølgelig gør den det. Vil du ikke også følge efter en, hvis nu jeg kom og prøvede at slå dig ihjel, vil du så ikke også følge efter mig? Eller det ved jeg faktisk ikke, det vil man måske ikke gøre. Nej, man måske ikke følge efter en, der prøver at slå en ihjel. Jeg vil nok måske løbe. ja, ikke også? Men er virkelig sådan... Bad logic. virkelig hævntørst. Ja, øvner man er dum. Sådan, kommer der en med en kniv hen til dig, sådan, nej, jeg slår dig ihjel, så løber du bare efter ham. Sådan. Det var der jo faktisk en, der gjorde ved en... Der var faktisk en gift, jeg så med sådan en tasketyv eller sådan noget. Jeg tror, det var en tasketyv. Nej, det var en, der havde sådan en kniv i hånden, og gik mod sådan en person, der var sådan rigtig gift. Og så er det sådan, ham der tyven har sådan en kniv og går mod ham her offeret. Og ved du, hvad offeret så gør? Nej. Han hiver bare kniven ud af tyvens hånd og løber efter ham med den. Sådan tror ham i stedet, sådan holy fuck, badass guy. Jeg vil sige, hvis du faktisk har prøvet sådan til at gøre det. Jeg vil sige, ikke kun det. Hvis du er en tyv og... The fuck var det? Der var sådan en helt vildt høj lyd, det lød som om du var dig, der sagde wow, og det bare ear-raped helt vildt. Men jeg tror det var, jeg tror det var elefanten. Så du synes, jeg lyder som en elefant? Nej! Det er det, du lige har sagt. Nej! Squat! Jeg har fundet kaniner! Hvordan får man nu? Højreklik på den. Der var en panda! Hvordan får man nu kaninerne som kæledyr? Hvordan får man nu som kæledyr? I know. Where are you? Where are you, little guy?
Where's my little guy? Har han ovenpå? Jeg har en ovenpå mig. Heroppe, her. Svisk. Åh. Svisk, på at tryk på den. Det lyder som dig. Nej, hvor lyder den nuttet. Det er så kawaii. Jeg er nødt til at aflive min. Nej, hvorfor? Den havde ikke noget navn. Jeg elsker den. Det skal få nu at være min bedste ven. Kunne jeg få sådan en panda oven på sit hoved? En panda. Jeg kan også godt lide pandaer. De lyder så... Det var en bjørn. Det var en bjørn. Nå, der er flere kaniner her, søsk. Mens... Hvad fanden var det nu? Dammit. Hvad? Hvad er der? Nej! Hvad prøver du at sige? Hvad prøver du at sige, søske? Jeg prøver ikke at sige noget. For du blev helt stille. Nej, gør... der er en fugl! En rivefugl! Jeg fik den! Fik den! Hvordan har køerne formået, eller hvordan har køerne på sig af med at kravle op på bjergene? Jeg dræber Sly. Du må ikke dræbe Sly. Det er synd. Så fuck de der køer der, de står bare sådan og mega dørber. Det er også bare det grimmeste bjerg nogensinde her. Wow. Det er bare mega fail design. What the fuck, har du ikke også set, at der er en blok, der flyver der? Ja, det flyver bare op i luften. Hvorfor gør den det? Og jeg tror ikke, der er noget specielt ved den. Måske er det vores nye hellige blok? Jeg tror ikke, det er world-blokken, ligesom i sæsonen. Det var så sejt, at vi havde en der. Ja, vi havde bare live-blok. Ja, det var mega fedt. Så skal vi ikke sejle? Men. Eller synes du, vi skal gå tilbage? Altså, vi kunne jo godt teknisk set gøre det. Du siger lige, men. Men vi kunne jo godt gøre det, men vi kunne også godt gå tilbage. Og vi skulle stadig have sand, det var det, der var ideen. Men du gik bare videre. Fucking fugl, man dø. Så snart lad være. Skal jeg også dræbe dig? Nej. Du ved, jeg kan. Ja, det ved jeg. Så du må ikke dræbe den! Hvorfor ikke? Det er synd! Og nu får han 6 XP. Hvorfor må jeg ikke dræbe alt det, jeg ser? Vil du også dræbe mig? Nej, selvfølgelig ikke dig. Du er brugbar. Yes. Det lyder bare mega negativt. Du er så spænding. Ondt! Det skulle da... Det var meningen, det skulle lyde brugbart. Jeg er lidt tvivl. Det var en krav. Hvad? Det var en krav, jeg nakkede. Den sagde kraa, og jeg dræbte den. Squawk! Nej, kraa! Fuck, den slange. Sviske. Hvad var det nu, vi snakkede om før? Sviske. Det var godt, du gør det stadig. Is. Det som du altid kalder for slangegrin. Hvad var det nu, vi snakkede om før? En ting, jeg lige snakker om i hvert fald, det var det der med den der med dåse der, og det værste der, da jeg lagde en i lige før, ikke? Det er fordi, at det passer med, at den der til at åbne med, den kan lige være for stor. Så jeg tog den af, og så faldt den ned i dåsen. Nej, det var isterninger. Ja. Og vi snakker også om vandmeloner. Mhm. Det var det, vi snakkede om. Hvad synes du om honningmeloner? Hvorfor hedder det egentlig honningmeloner? Har det overhovedet noget med honning at gøre? Der er intet med honning at gøre. Det er så underligt, hvorfor de altid giver sådan nogle mærkelige navne. Jeg kan ikke huske, om jeg kunne lide det, da jeg var lille. Jeg har ideen, jeg godt kunne. Hvem er som nu? Jeg kunne ikke lide, da jeg var lille, hedder det med andre ord. Det er godt, vi har fundet alt det kød. Jeg har vel altid været en lille smule kredsen nogle gange. Som lille, ja. Men nogle ting var jeg lidt kredsen. Hey, hvad med de her træer her? Man kan ikke dræbe dem. Det er vandrende træer. Man kan ikke dræbe dem.
Har du nogensinde set en vandrende pind i virkeligheden? Mm-mm. De er mega nice. Jeg kan huske på vores skolens bibliotek, der havde de altid sådan nogle i sådan nogle kugler. Eller sådan nogle... Sådan nogle beholder. hamsterkugler. Nej, ikke sådan nogle kugler. Men det var så, det var nice, det var, men det var bare nederen, de bevægede sig aldrig. Og så hver gang man kom tilbage, så har de så ændret position. Det var så underligt. det var sådan like, nope. Det I er am virkelig. It's like when you look, I am a stick. When you don't look, I am levende. Yes. It's like I just trill you a lot. Yes. Det er virkelig det, de gør. Det må godt nok være et mærkeligt liv. Og en vandrende pind. Ja. Det er bare det job i livet. Det er at være en vandrende. Nå, det er dig! Hvad for noget? Det var dig! Hvad gjorde jeg? Er jeg en vandrende pind? Men du løb jo efter den der gris. Og du slog sådan græsset væk, så det lignede, at det var grisen, der gik og åd alt græsset. Grisen er også blevet en bandit nu. Men jeg troede, det var grisen, der gik og åd alt græsset, så jeg tænkte bare, what the fuck? Den æder bare det hele, og så kom du frem og sådan, det er dig. Har du bemærket, man kan ikke slå dem her ihjel? Hej. Man kan ikke slå dem ihjel? Nej, det kan man egentlig ikke. Men de er da også søde. Sådan der! Smadrer du den? Smadrer du grisen? De tog ikke engang skade af en TNT. Jeg troede, det var en creeper. Ej, hvorfor slår? Nej, hvor er det smidt være. Okay, måske skal vi til at gå tilbage, for nu har vi masser af føde. Ja, fødevarer. Og jeg sidder sådan og offrer mine æbler. Det er ikke en særlig god idé. Du må ikke æde æbler, jeg gav dig mad. Jeg har ikke mere. Der var Hvorfor en fjord, der spørger åd det du gode. Hvorfor spørger du så ikke om mere? Jeg tør ikke spørge. Hvorfor ikke? Jeg æder ikke. Jo. Jamen, jeg bider ikke dig. Så meget. Må jeg så få en lille smule? Ja. Du skal komme hen til mig. Jeg kan ikke lide de der slanger. Men man ved ikke, om de skader eller ej. Jeg er godt nok glad for, at vi ikke har oplevet nogle edderkopper endnu. Altså, nogle rigtig store edderkopper. Sådan nogle rigtig grimme edderkopper. Oh yes. Sådan nogle big ones, like, wow, I'm gonna rape you, edderkopper. Hvor er du hen, Sisk? Jeg er på vej tilbage mod basen, tror jeg. Jeg skal lige ind i kortet igen, så man kan se, hvor vi er. Jeg har kun 2 i min madpakke. Jamen, så kommer du da bare til at stå og sulte ihjel. Hvor er du så ond mod mig? Nej. Det var bare en observation af denne her situation. Det var en situationsvurdering. Nøj, hvor lyder det fint, hva'? Jeg hader de der ord. Ja, det er bare et fint, det var, hva'? Konstruktiv teknologivurdering. Konstruktiv kritik. Det er sådan noget, der konstruerer. Ifølge vores teknologilærer, så kaldes det frække ord. Nej, jeg bliver forgiftet. Svisk, jeg dør. Nej, svisk. What? Svisk, den krokodil efter mig. Jeg bliver dø, Svisk. Jeg mener det, må jeg komme over til dig? Men jeg må ikke teleportere dig, mens du er i Jeg fare. har et halvt hjerte. Please. Hvad skal din straf være for at være teleporteret væk fra det der? Altså, jeg er allerede snart ved at dø. Er det ikke straf nok? Mad! Og der er ikke nogen geder i nærheden. Yes. Det er så godt, det er bare vores fucking mad. Det var mega nederen. Det er bare så uventet. Jeg havde ikke lige forventet, at det bare ville æde det hele. Nej, det havde jeg godt nok heller ikke forventet. Det var virkelig bare sådan douche. What the fuck, Bambi? Han sagde en mærkelig lyd. Han sagde... Det minder mig, der var vi så en Bambi ved min have. Ja, der var sådan et... Der var sådan en lille sød Bambi, som gik rundt ved vores nabos have. Det var sådan, Ja, den gik bare rundt, og den gik så også rundt ind i byen bagefter. Eller den gik i hvert fald rundt der omkring, hvor jeg bor, og så den gik over til de andre lejligheder. Det var sådan, jeg tror, den var faret vild. Den gik bare, og det var sådan mega stor, og det var helt vildt sød. Hvor synes der er en Enderman her? Forbi. Der er en Enderman lige her. Vi skal have fat i dem. Jo flere, jo bedre. Det bliver bare ved med at teleportere rundt, kan jeg se. Ja, det er fordi, jeg har sat ild i den. Nå, den ser ikke ud til at gide komme efter mig.
Den blev måske lidt træt. Hvad er det værste? Nu har vi allerede dagens spørgsmål med kød, ikke? Ja. Men der er jo også Vi der svarer på det. Men ja, det kan vi også. Men der er også en anden ting, der faktisk er sket i dag. Hvad skete? Der sker lige nu. Lige når vi sidder og optager. Eurovision. Ja, semifinal. Ja. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de går så meget op i det. Ja, sådan... Virkelig op i det. Er det ikke bare fordi det foregår... Er det Jo, ikke fordi, det foregår i København? Jo, nu det fungerer jo i Danmark. Det er i Danmark, det sker i år. På grund af de vand, står. Det er bare sådan ikke, wow. De vil jo slet ikke så hyped over det, hvis det ikke var i et andet land. So embraced. I am so embraced. So impressed. Yes, so impressed. Plummy, I de der spøgelser. Jeg hader at gå rundt her om aftenen. Der er så mange monstre. Prøv at hvis man kunne sidde og sige de i virkeligheden. Det kunne fandme være nederen. Ens liv ville altså virkelig være så spændende, hvis det ikke Ja, jeg var lige ved at sige, at det ville være mere spændende end uhyggeligt. Ja, det var sådan, ens liv må nemlig være mega spændende, hvis at på den anden side. Hvis de rigtig skulle være bange for at gå ud på grund af monstre. På den anden side, så havde det bare været normalt. Holy shit, du går langt, mand! Jamen, jeg blev bange. Wait for me! Nej. Nå. Jamen, så lad da være. Yes, I do. Nå. Plummer mere og mere barn. Nej, gå væk med dig. Jeg kan ikke lide den. Væk. Nej, gå væk med dig. Jeg gør det bare der sådan en remix ud Med af den, det. køb den nye hotte single af Samrita fra Minecraft Ekspeditionen. Med hendes nye top single. Nej, ikke med mig. Okay. That was bad. Jeg lavede også bare den perfekte Samrita sangstemme der. Der er ingen, der kan lyde som mig. Jeg er perfekt. Der er ingen, der kan lyde som mig. Ved du hvorfor? Why? Eller Fordi hvorfor? for at lyde som mig, skal man være 13-37, og man skal være virkelig, virkelig awesome. Ja, og det er der ikke nogen der. Men ja, der var det der med Eurovision. Ja, og så kan man så sige, I kan i hvert fald allerede regne ud nu. Nej, vi ser det ikke. Ja, fordi vi sidder allerede der og begynder at brokke os over det. Ja, men ikke kun det, vi sidder og spiller sammen. Vi sidder og spiller Minecraft Ekspeditionen, imens det faktisk er live lige nu. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg ved ikke hvorfor, der er en ting, jeg ikke det synes, det var så kedeligt. Det der med at sidde og høre alle sangene. Og så især det der med, at man før i tiden også skulle høre alle sangene igen. Ja, hvor de skal afspille nummeret lige en enkelt gang mere. Ja, ikke alle dem, der var kommet videre, skulle lige spilles igen, og det var bare sådan noget, ej, kom over. Og det var så, man har hørt sangene, og man kommer til at høre dem bagefter, når de kommer på YouTube. Og når man bagefter går ud og køber en CD med dem alle sammen, fordi man ikke ved, hvad man skulle bruge sine penge på. Ja. Ej, no hate, men ja, vi Vi er bare ikke driller så det bare. Ja, vi driller det. Vi er ikke så meget familie Grand Prix, det er sådan lidt. Jeg Men tror, hold op, jeg var oppe og køre ved Børnemelodi Grand Prix. ja, jeg var meget hyped over det, da jeg var lille. Det var jeg også. Der kunne jeg rigtig godt lide det. Nu der er jeg lidt sådan, ja, og jeg tror også, det største problem, jeg nok har med det, det er, at de meste af det er altid love songs. Så who the fuck gives a shit? Med mindre man laver en sang, der hedder Kickflipper. Ja, ikke? Det er sådan noget. Det var altså så fed! Jeg ved godt, det er meget generalisering at sige, at næsten alle sange er fucking love songs. Men det synes jeg virkelig bare generelt. Næsten. Jeg vil sige mange. Jeg vil ikke sige de fleste love songs, når det gælder børne. Ja. Der vil jeg sige, de fleste handler om venskab. Ja, det handler bare om venner. Nu er vi lykkelige, nu skal vi feste og sådan noget. Det er sjovt, hvordan det bare ændrer sig. Det var sådan. Det er det samme generelt med musikvideoer, faktisk. Sådan alle musikvideoer. Før, der var der nogle gange var der sådan en historie ved en musikvideo, du ved. Sådan noget, hvor de klæder sig ud som sådan nogle fjollede ting og sådan noget. Mhm. Det synes jeg, det er meget svært at finde en fed musikvideo efterhånden. Ja. Fordi jeg synes, ja igen, så kommer jeg også til at generalisere lidt. Men jeg synes, de fleste musikvideoer i dag, de er meget sådan.
fest, sjov, party på stranden og sådan noget. Fuck, jeg mistede meget liv. Men der, det er jo ikke så selvfølgelig, godt. det er jo billigt. Ja, det er selvfølgelig sandt. Det er meget billigere end at lave sådan en custom animeret en. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Der er den der, kan du huske den, det kan jeg ikke huske, hvad fanden den hedder. Den der Junior Senior, den der Everybody eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Junior Senior, ikke også? Ja. Ja, den der pixeling. Ja, den der, hvor jeg lavede sådan en pixel. pixel. Det hedder, et eller andet med Move Your Body, eller sådan noget. Ja, don't stop your feet. Ja, det var det, den hed, eller sådan noget. Jeg kan bare huske, den var, deres musikvideo Den er så fed! var Det er så det amazing. rigtige. Den var sådan, det var lavet i pixelstil, og det var bare, det var sådan rigtig nice animeret. Det var mega fedt. Ja, jeg kan godt huske den. Jeg kan også huske, jeg elskede dens musikvideo. Ja. Det var bare det der 8-bit-stil. Jeg elskede det. Den kan jeg faktisk huske, når jeg så den på, når jeg så den på tv, så var jeg bare sådan, når de gange jeg så den kom, og jeg bare sådan, det er den. Au. Den er så catchy. Den kan jeg Jeg godt vidste godt, de var danske. Er det det? Jeg kan godt lide den der akavede stillhed, der lige kom sådan, er de det? Det vidste jeg faktisk ikke. Det er de. Oh. Danske. Oh. Ja, Oh. that plot twist. Jeg var faktisk det værste er, har man nogensinde hørt andet fra dem end den der sang? Man har også hørt en anden en, der var fra den der film, der hedder Looney Tunes Back in Action. Dennes slutsang, det var også en af dem, de lavede. Ah. Men lige siden, synes jeg ikke rigtig, man hører fra dem. Jeg tror ikke, de laver så meget musik mere. Det kan godt være, at de er stoppet for længst. Tror jeg også. Jeg tror også, det Det er nice med alt det her meat, vi har fået. Yes, og jeg har fået en Dark Dirt Scorpion Sting. Hvad? Jeg har fået sådan en, sådan en for en skorpion, sådan en, den stikker der med. Det gør da ondt sådan noget, gør det ikke det? Det var farligt. Men hvorfor har du farlige ting? Selvfølgelig har jeg farlige ting. Jeg går også rundt med ild. Hvorfor er du så farlig? Det er fordi, jeg er en dreng, okay? Altså, alle drenge er farlige. Det er bare sådan en total stereotyp igen. I'm a boy, I'm dangerous. Yes. Jeg synes, der er noget at komme i vores have. Fanden. Hvad fanden er det for noget? Kan du høre musikken? Det er den musik. Hvorfor er musikken så dyster? Og hvorfor går du rundt med en skovl? Det er fordi jeg er den farlige gardener. Du må ikke slå mig ihjel, jeg er en farlig gardener. Det må ikke... Det ender med, at jeg er mere farlig. Jeg er den farlige gardener. Jeg er farligere end dig. Du må ikke slå den farlige gardener ihjel. Han er farlig. Yes. You silly. Hvad så? Oh, you. Prøv at se ovnen. Den anden ovn. What the fuck? Hvad laver du? Omelet. Oh my god. Svis, du må ikke dræbe vores træer. Will it do fromage? Will it fromage. Svis, du må ikke æde al... Hold op. Må jeg ikke æde alle træerne? Jeg skal nok lade med at æde alle træerne. Ja, du må ikke æde alle træet. Det gør ondt i tænderne, Svisk. Så får... får... Jeg splinter. Ja, man får sådan ad. Det lyder virkelig lækkert. Bare tanken om at få splinter imellem tænderne, mand. Jeg synes bare generelt at få sådan en splint på sin finger kan virkelig være sådan uhyggeligt. Uhyggeligt? Eller det gør bare virkelig ondt. Altså, jeg vil ikke sige, det er uhyggeligt, men jeg synes... Jeg tror, grunden til at se uhyggeligt, det er på grund af musikken. Ja. Men, ja. Jeg synes, det gør virkelig ondt. Og det er også bare, er det rigtigt, at man kan blive sådan mega overdrevet betændt og fyldt med sygdom, hvis man får sådan en splint? Altså, hvis du får en splint med noget forkert på, ja. Men hvis bare en helt almindelig træ. Jamen, det kan jo godt risikere, hvis nu træet havde en eller anden svamp i sig, eller sådan noget. Altså, det er jo noget fremmed, der kommer ind i ens krop, så teknisk set, altså, det skal ud. Betændelse, det er du 100% på at få. Jeg får aldrig betændelse. Altså, du er næsten 100% på at få betændelse, hvis du får en splint til at sidde inde i dig. Altså, jeg har aldrig fået betændelse. Ja, det er fordi, det er kroppens måde at skaffe sig af med det på.
Jeg har stadig aldrig fået betændelse. Det tror jeg ikke på, ligesom du sagde, du har aldrig fået blodnæse. Ikke sådan noget, de direkte drypper ud. Det forstår jeg ikke, hvordan du ikke kan få. Jeg har aldrig nogensinde fået det. Og jeg var sådan, som lille synes jeg, det var badass. Og det var sådan, jeg kan huske mange af sådan fra børnehaven og sådan noget, der gik i børnehaven. Der var der mange, der sådan tit havde fik blødende og sådan noget. Jeg synes nogle gange, det var lidt badass. Så det var sådan, jeg får det aldrig. Med andre ord, du synes Jeg ville ikke... faktisk gerne have blodnæs som lille. Ja! Jeg synes, det så sejt ud. Så viste det sådan, at wow, man var over at slås. Hvor man stærker. Det var sådan, nu hvor man tænker over det, så er det faktisk ret sært. Jeg var meget speciel som lille. Så med andre ord, du vil direkte gerne op og slås, så du kan få blodnæs. Jeg var lidt drenget. Ja, det siger du ikke! Jeg var faktisk meget drenget som lille. Yeah. What the fuck? Så du ville gerne op og slås, så du kunne få blodnæs. Og så du også kunne være sej. Sådan en seriøs kamp, men det kunne godt være sejt at have blodnæs. Fordi det var sådan noget, alle altid fik. Jeg har virkelig aldrig fået det. Du er altså sød nogle gange. Nej. Jo, at du vil gerne op og slås, så du også skulle få blodnæs, fordi det så sejt ud. Nej. Det er bare ikke... That's bad. Det er sådan noget, det forventer man ikke at høre fra andre end dig. Riskil. Det er virkelig bare sådan noget... Måske er det en rigtig person, som er med til at optage Minecraft. Ja. Det er sådan noget, når man hører de der ting der, sådan, så hvis man hører det fra dig af, så er man sådan lidt, okay, det kan jeg forestille mig. Altså, det undrer. Af en eller anden grund, så tror jeg på det. Men når det er sådan lidt, hvis du er andre, så er man bare sådan lidt, ja, godt med dig. Au. Undskyld. Det passer bare ind i din karakter. Undskyld. Jeg vil have mere omelet. Omelet Det er er fromage. Det er det der slange, ikke? Omelet med ost. Har du så andre barndomsting, du rigtig gerne ville, fordi, altså man var drenget? Jeg vil gerne tisse, mens jeg stod op, okay. No. Det er sært. Altså, hvis en pige vil det. Ikke hvis en dreng vil. Det er okay, hvis en dreng gerne vil. Det er ikke så sært, det virker meget godt. Det er okay, hvis en dreng gerne vil det, men ikke en pige. Det er i hvert fald også lidt svært. Jeg kan godt lide, at gå hen og blive til sådan en tabu-snak. Det er ikke tabu! Er der ikke lidt det? Hvad er tabu over det? Det ved jeg ikke. Det kan godt være, der er lidt tabu over et eller andet, vi har nævnt. Over at ville pisse, mens man står op. Ja. What? Det er ikke tabu! Nå, okay. Jeg har ligesom lavet omelet. Nå, okay, og det er altså også tabu, er det? Ja. Ja, ikke? Så sidder bare og laver omeletter og sådan noget der. Så... Jamen, nu har jeg lært, hvordan man laver omelet. Det kan jeg også, det lavede vi også sammen. Det smager godt. Ja, ikke? Sådan med masser af purløg. Det smager mega godt. Ja, ikke? Sådan masser af purløg og en god pakke bacon. Mm. Det er lækkert. Ja, det er meget lækkert. Har du andre sådan nogle ting? Hvad for noget? Har du andre sjove ting for, eller sådan lidt underlige ting fra barndom? Sådan der kunne være sjovt at nævne. Nej, tror jeg ikke. Har du? Jeg kan i hvert fald ikke komme i tanke om mere. Altså, jeg legede med dukker sammen med min søster. Men det gør alle. Ja, men det var stadigvæk bare sådan lidt. Det var bare sådan lidt anderledes, fordi normalt så var det altid sådan noget action-dukker, action-man og sådan noget shit. Det værste er, sådan noget action-man og det shit der. Det var fucking bare dukker, bare til drenge. Det var sådan... Jeg synes stadig, navnet er så ukreativt. Ja, ikke? Action Man. Og så hans fjende, Dr. X. Når man lidt sådan som lille lød det jo mega sejt, fordi de havde den der fede jingle hver gang. Ja, jeg kan godt huske det. Kan du huske, hvad det var, de sagde? Nej, overhovedet ikke. Jeg sad bare lidt selv og så tænkte på det. Ej, jeg skal næsten prøve at finde, om man stadig kan finde de der gamle Action Man reklamer, fordi de havde sådan en fed jingle. Og så når man hørte det der Dr. X, så var man bare sådan, wow, det er ham, der er den onde. Ja, det er ham, der er den onde der. Det er det, som du gerne ville have haft. Ja! Jeg havde Barbie. Havde du? Jeg havde en enkelt en. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan ikke forestille mig dig med Barbie-dukker. Det leger jeg også med. Altså, sådan en påklædningsdukke.
Jamen, du kan skifte tøj på den. Kunne lide det. Jeg synes, det var sjovt. Ja. Det gode er, man siger altid, hvis du giver det til en dreng, så tager de tøjet af dem i stedet for. Nå. Det har jeg aldrig hørt. Og var det sådan tænkt over det sådan lidt. Så vil det altid være sådan lidt. Så drengen får en Barbie-dukke, så jeg kan tage tøj af, så tager man tøjet af den. Det var sådan, jamen, det virker meget mere normalt. Ja, jeg var sådan, ja. Jeg mener, jeg har haft et eller andet mærkeligt også, jeg kunne være sjovt at nævne, jeg kan ikke huske det, men det er nok ikke så sjovt, som gerne vil have blodnæse, fordi man synes, det er sejt. Det var sejt. Altså, jeg havde altid blodnæse, men det jeg synes, det var fucking nederen, for jeg fik det hele tiden. Også som lille? Ja, jeg har altid haft det egentlig. Det er ikke nær så slemt, som det har været. Det er også derfor, jeg ikke rigtig får gjort noget ved det, fordi jeg synes ikke, det sker så sjældent nu. Ja, det var meget værre før. Ja, der er sket det fucking tit. Ja. Det er sådan i perioder, og problemet er jo, det er, når det skal hele og sådan noget. Har jeg ikke også et eller andet sjovt? Jeg vil også gerne være sjov. Du vil også gerne være sjov. Jamen, jeg vil også gerne være sjov og være lidt nice. Ligesom dig. You. Du synes jeg er nice. Det synes jeg altid. Yay! Svisk, hvorfor tror du, at du er min sviske? Det er fordi, jeg... Glem det. Du var så meget ved at sige det ord med T. Var du ikke det? Jo. Jeg tænkte sådan, det passer ikke lige så godt. Nej, det passer ikke så godt ind der. Det lyder lidt negativt i stedet for. Men ja, folkens, klokken er også ved at blive mange allerede. Fuck, det er det allerede. Jeg vil også gerne have en nice ting. Du er ikke nice. Nå. Jo, du er. Har jeg ikke også noget sjovt, jeg kunne nævne? For da jeg var lille. Hvis du kan huske et eller andet fra inden vi logger. Udover at jeg altid har været fucking klodset. Det har jeg også. Altså, sådan... Hvis det stod til, jeg tror faktisk, hvis det stod til... hvis nu det havde været sådan, så skulle jeg have gået til motorik. Oh my god. Ja, jeg har været sådan lidt retarderet. Det værste er det ikke meget så er det nej, det er jo ikke slemt. Det er jo bare, at man ikke er så god til at bevæge sig, eller whatever. Men det ved jeg ikke, om det er lige præcis sådan, jeg skulle. Altså bare sige, jeg kom altid til skade, der var lille. Og det værste, det var altid mine fortænder. Du skal være glad for, at du stadig har dem i dag, så. Ja, og det værste, at vi havde sådan en vasketøjsnor. Og den snor, den hang på sådan en metalpæl. Sådan en stor metalpæl, der stod i jorden. Ja, surprise. Og den stod i nærheden af sådan en lille ministi, vi har i haven. Og vi løb meget med min søster, vi kunne sådan løbe efter hinanden, og sådan bare sådan drille hinanden og sådan noget. Og så endte det altid tit med, at jeg løb med hovedet direkte ind i den der metalstang, og der har jeg gjort så mange gange. Og hver eneste gang slog jeg mine tænder. Oh my god, sis. Og det er helt ufatteligt, at jeg stadig har dem. Du skal være glad for, at du har dem. Det eneste selvfølgelig er, at på min ene fortand, der har jeg mistet et lille stykke af fortanden. Det har jeg faktisk aldrig bemærket. Har du ikke? Det er aldrig. Faktisk, man kan heller ikke se det, fordi det er sådan noget plastik, der ligner, som om det er en rigtig tand. Altså, det er ikke så stort. Det er ikke så meget, jeg mistet. Men jeg mistede et lille stykke af min fortand. Jeg kan huske, at jeg engang også mistede noget af min tand ved at så spise makrel. The fuck? Men var det spørg mig ikke, hvordan. Hvad? Var det mælketænder? Nej, det var faktisk en almindelig tand. Wow. Det er sådan et lille stykke en af mine tænder ude i siderne. Så det er ikke en af mine fortænder, nej. Men det er et lille stykke der. Så spiser jeg aftensmad og sådan noget, og så har jeg makrel. Og så kunne jeg bare mærke, at der var et eller andet hårdt i min mund. Og sådan, makrel plejer aldrig at være hård. Så hiver jeg så det der hårdt noget ud, og så ser det noget, eller andet i sådan en hvid klum. Så var sådan, fuck, jeg tror, jeg mistede noget af min tand. Fuck. Ja, det var sådan helt uventet. Det var sådan, wow. Har du så fået lavet noget ved det? Jeg har fået fikset det. Det er også godt mærkeligt. Det er også derfor, man ikke kan se det på min fortand, for jeg har fået fikset det. Og det er blevet fikset med sådan noget hvid plastik, så det ligner faktisk næsten, at det er en rigtig tand. Ja, det er min nemlig også. Det ærgerlige var, dengang jeg fik lavet det først, der var det virkelig bare perfekt. Det værste var hende tandlægen, der lavede det på mig. Vi var på ferie, da det skete. Og hun var så sur.
Hun var en rigtig kælling, den tandlæge. Og jeg kan bare huske, at jeg var fucking bange for den sprøjte der. Fordi hun kom sådan med den oven over mit hoved, ikke? Sådan, hvor du kommer sådan 20, når du er sådan en lille lort, ikke? Der er sådan 6-7 år gammel, det med min lillebror. Han var stadigvæk lille barn endnu på den gang. Han var en lille baby næsten. Han var 1 eller 2 år. Så jeg har været 8-9 år eller sådan noget. Så når du ligger sådan, så når du er sådan en lille lort, ikke? Og du sidder der i tandlægestolen, og du har knækket et stykke i din tand, det gør fucking ondt. Fordi hver eneste gang du bare spiser et eller andet, så skriger det bare i dine tænder, for det gør så ondt. Fordi der var åbent lige ind til indersiden af tanden. Man kunne det se sådan noget lidt rødt på den. Sådan næven. Det gjorde så ondt. Det lyder godt nok nederen. Så det var men så var det så bare lidt at så skulle jeg sådan fikset. Og hende der tandlægen der, hun var fucking sur, hvis det. Jeg ved ikke om de kom. Og jeg tror vi kom imens hun faktisk ikke havde tid eller sådan noget. Så vi fik sådan en speciel tid nærmest eller sådan noget. Og hun var så sur over at jeg var pussy, når det galt den sprøjte der. Det var sådan en stor sprøjte. Det var sådan en stor en jeg skulle have. Og det værste er, hun kom med den sådan, du ved, sådan 30-20 cm over mit hoved, imens jeg ligger ned. Og så kommer hun og stikker direkte nedad hen mod mig, ikke? Og sådan et, når du er sådan en lille lort, så er det bare sådan mega fucking uhyggeligt, for du tænker jo ikke over det. Så jeg var bare så bange for den. Så det tog faktisk rimelig lang tid, før det nåede at få mig stukket med den der. Du har virkelig haft traume over. Du har virkelig haft sådan en uheldig oplevelse med tandlæge, sådan traumaagtigt. Ja, jeg har haft den der oplevelse med tandlæge, men ellers så er der ikke noget galt. Jeg har altid elsket at gå til tandlæge. Måske fordi vi fik ting væk. Ja, jeg tænkte det nok. Jeg elskede at gå til tandlægen som lille. Men det kan vi nævne i næste episode, for vi skal nok til at sige bye bye. Ja, det tror jeg også, vi skal. Så ja, faktisk. Husk at minde os om, vi snakker om tandlæger næste gang. Er du der? Hvorfor gjorde du det mod mig? Vi snakker om tandlæger. Jeg skulle lige inspicere dine Hvad har du lavet? Gulerod. Du skal ikke lave gulerødder i vores indgang. Gulerod. Men ja, folkens, det er desværre tid til, at vi skal til at sige rigtig mange tak for, at I så med i den her episode af Minecraft-ekspeditionen. Yes. Så ja, vi vil gerne sige tak til med. Og ja, bye bye!